Her er Peter. Peter er ryger, og det er ikke altid lige nemt. Peter ved godt, at hver gang han tager et sug af hans cigaret, inhalerer han mere end 4.000 giftstoffer ned i sine lunger. Røgen er ikke kun farlig for Peter, men også for hans omgivelser. Cigaretter er også dyre. Hvis han ryger 20 cigaretter om dagen, koster det typisk 15.330 kroner om året. Men heldigvis for Peter findes der et rigtig godt alternativ til hans rygning. Hos din e-cigaret tilbyder vi markedets højeste kvalitet af e-cigaretter og e-juice. Peter oplever samme følelse, som når han ryger en rigtig cigaret. Men han inhalerer ikke giftig røg, kun damp, tilsat naturlige smagstoffer. Ikke nok med, at Peter får et bedre helbred. Han sparer også rigtig mange penge. Når Peter betaler 42 kroner for en pakke cigaretter, går ca. 35 kroner i afgifter til staten. E-cigaretter er ikke underlagt afgifter, og derfor sparer Peter typisk 12.400 kroner om året ved at skifte til e-cigaretter. De penge kunne Peter sikkert bruge på noget sjovere, som for eksempel en god lang ferie. Markedet er fyldt med e-cigaretter, og desværre er kvaliteten meget svingende. Hos os står vi inden for vores produkter, som er specielt fremstillet under streng kvalitetskontrol. Vi byder dig hjertelig velkommen på siden, og skulle du have spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte os.